Det skal man bare huske på. Man må aldrig nogensinde, mens man har gris på bilen, eller læser eller læser af, have støvlerne på jorden. Nu skal vi have skrabt ud, og det er vigtigt at få skrabt godt ud, sådan at vi er alt for meget rundt i bilen, når vi vasker. Jeg er nødt til at lægge låget ned, men normalt så skraber jeg ud, mens jeg læser af jo. Den her maske skal vi så bruge, når vi vasker, og det er simpelthen fordi, at vandet det bliver forstøvet i så små partikler, at det ikke går derindånden. Så derfor så har vi altid værnemidler på. Og den skal jo vaskes fra top af til bund. Og en gang til. Det skal være ren. Alle filter skal ud. Alle skaber og sådan noget, der er luftskabene her, de skal lukkes op. Vaskes ind bagved også. Når vi så har gjort det, så skal liften vasket. Bag på liften skal der vaskes også. Der kan også sidde lidt møg. Det er vigtigt, at det er rent, inden vi kommer ud til næste landmand. Når vi så er færdige med det, så skyller vi lige hele bilen efter en gang til. Sådan lige for at være sikker over, at der ikke ligger noget. Og så er vi klar til at desinficere. Vi har alt på bilen, både oliefyr og højtryksrenser. Det eneste, vi skal have af landmanden, det er vand. Resten har vi sådan set selv med. Helt lagt måske kan vi tage på, men det må ikke røre jorden. Støvlerne, de må overhovedet ikke komme ned på jorden. Det er enten op på rampen eller på liften. Hellere at bruge 5 minutter længere, og så er det, man ved, det er i orden, inden man kører videre. Det er alfa og omega, at man er 100% sikker i sin sag, når man klapper liften i, at bilen er ren, og at man med god samvittighed kan køre ud og lukke knop ud ved den næste landmand.